Når det ikke er andet, så... Det ser ud som om det er mig, der gør det. Det går da ikke... Du bliver altså ikke ansat i McLaren med det der tempo, det siger jeg til dig. Hvor vi tænker for os har skrald. Jeg var lige ved dårligt til at prøve det på den der. Det var fordi, så var jeg på tanken, hvor jeg var på arbejde. Det var faktisk godt, det var en flat. Eller arbejde, jeg var ude med arbejde i fredags, var i Ida. Så pumpede vi det der dække, og så pumpede vi også det andet dæk. Så gad jeg ikke mere. Der er reklame. Så den anden side af fladen. Er der reklame her? Ja. Det er også bare en lips. Så tænkte jeg, det var besværligt. Det bliver Thomas glad for det her. Jeg kan ikke finde den der servicepump, man har med.